Hej og velkommen til Coach, serien hvor vi snakker om kost og træning. Du har sikkert prøvet at løbe, men ved du i virkeligheden noget om løb? Det her det er en lille miniserie vi har lavet, som skal hjælpe dig med at optimere din løbetræning. Og i dag der skal det handle om løbeteknik. Har du nogensinde overvejet, om du lander med hælen eller forfoden først? Mange mennesker lander faktisk med hælen først, og så kommer resten af foden. Men der findes altså også folk, der bruger den såkaldte forfodsteknik, der sjovt nok handler om, at man starter med at lande på forfod. Så findes der også nogle mere avancerede teknikker som chi og pose running. Du vil sikkert møde nogen, der synes, at deres teknik er den allerbedste. Men kan det virkelig passe, at der er én vinderteknik? Vi har spurgt nogle forskere, der er specialister i løbetræning. Og de fortæller os, at det faktisk ikke er mega afgørende, om du løber på den ene eller den anden måde. Til gengæld er der nogle helt grundlæggende principper omkring løbeteknik, som nok giver mere mening for dig at kende. For det første kan du spare noget energi ved at holde din krop i cirka samme niveau, så du ikke bouncer op og ned, når du løber. For det kræver altså mere energi for dig, jo mere du bevæger dig op og ned for hvert løbeskridt. Nogle forskere mener også, at du faktisk sparer energi ved at tage lidt færre og kortere skridt. Mange nybegynder løber omkring 160 skridt i minuttet, men forskere mener faktisk, at det optimale ligger mellem 170 og 190 skridt i minuttet. Det er forskerne som sagt ikke 100% enige om. Men det skader jo ikke at prøve det af, hvis det er, du alligevel skulle ud og løbe, fordi det kan jo være, at det optimerer din egen tid, og du kan løbe lidt længere og lidt flere kilometer. Nu vil vi snakke lidt om fart og distance, men hvis din største bekymring ved løb er at undgå skader, så er der nogle andre ting, som vi skal ind på. For at forstå løbeskader, så er det vigtigt, at du forstår, at de fleste skader opstår, når du overbelaster dine sener og væv. Et meget almindeligt eksempel på det, det er for eksempel løberknæ, som mange løbere døjer med. Det er faktisk bare ømme knæ, som skyldes, at en eller flere sener i knæet er overbelastet. Det er vigtigt at stå fast, at man aldrig helt kan fjerne risikoen for overbelastningsskader. For ligegyldigt om du gør alting rigtigt, så er der stadigvæk risiko for, at du løber for langt, eller for længe, eller for tit. Det skal selvfølgelig understreges, at der ikke er nogen løbestil, der er bedre end andre. Men hvis du igen og igen har problemer med knæene, så er det måske en idé at prøve dig frem med at løbe på forfødderne, i stedet for på bagfødderne. Bagfødderne? Hvad er det, jeg tror, jeg er? Så er det måske en idé at prøve at løbe på forfødderne, i stedet for på hælene. Den måde, du løber på, er nemlig med til at afgøre, hvordan belastningen, når du rammer jorden, går op igennem kroppen. Hvis du lander på hælen, så bliver dit knæ mere belastet, end hvis du fx lander på midten af foden eller forfoden. Så det er altså derfor, du måske kan aflaste din knæ en lille smule ved at løbe på forfoden. Til gengæld går belastningen mere i akillessenen, svangen og lægen, når du løber forfodsløb. Og derfor er der også nogle andre skader, du er tilbøjelig til at få. Så det vil altså sige, at der er risiko for overbelastning ligegyldigt hvilken teknik du bruger. Derfor er det vigtigste middel mod løbeskader faktisk noget helt andet. Nemlig at træne sig op. Når du træner dig gradvist op, kan kroppen nå at tilpasse sig og blive mere modstandsdygtig over for den type træning, du udsætter den for. Så hvis du ikke er vant til at løbe, og lad os sige lige pludselig hoppe ud i en 10 km løb, så er der større risiko for, at du kommer hjem med en skade eller to. Og selvom du er en rutineret løber, så er der stadig mulighed for at få skader, hvis det er, at du eksempelvis skifter løbeteknik uden at nå at træne dig op. For selv den mindste ændring i en løbeteknik kan ændre belastningen til et helt nyt sted i kroppen, og så skal det også nå at træne sig op, inden man går fuld out. Så for at optimere, behøver du altså ikke at tænke mega meget på din løbeteknik, hvis du bare løber for motionen og for at brænde nogle kalorier. Til gengæld skal du være opmærksom på at træne dig gradvist op, så du undgår skader. Hvis dit mål er at blive rigtig god til at løbe langt og hurtigt, jamen så er det måske en idé at kigge på, hvor du fordeler din energi. Hvis du fx løber meget op og ned, så bruger du mere energi, og så kan du ikke løbe lige så langt. Det var alt, hvad vi havde omkring løbeteknik for i dag. Som sagt har vi lavet en lille miniserie, så hvis du gerne vil vide lidt mere om, hvilke løbesko du skal bruge, eller hvilket underlag du skal løbe på, så skal du bare blive her på kanalen. De kommer meget snart. Husk som altid at give videoen et like, skriv en kommentar, hvis du har et spørgsmål eller andre ting, du bare gerne vil chatte med os om. Vi er altid klar på tasterne. Alt indhold på Tjek er produceret af videnskab.dk og støttet af Nordea-fonden. Vi får vores viden fra forskere og fagfolk, og alle relevante kilder står nede i beskrivelsen. Håber vi ses igen. Hej!